så jeg måske der og lærer noget. Og dermed vennerne. Når man får et godt grin. Den årlige idrætsdag. God dag på MFG er, når læreren giver kage, når vi bringer øl i biologi. Når jeg gør med et fedt tital. En god dag på MFG er, når man har lavet sin action. Når vi får tidlig fri. Når kaffen er sort. En god dag på MFG er, når man laver noget. Og jeg er sammen med mine venner. En god dag, det der forstår det klart. En god dag på Midtfyns Gymnasium er, når... Når der kan pige. En god dag for MFG er hver dag.